Det er en sindssygt spændende kamp i dag. Hvad er I kæmpet, både i første, anden og faktisk også det meste af tredje periode? Hvad gjorde forskellen til alligevel at trække den hjem her til sidst? Jeg tror, vi var mange, der holdt hovedet koldt i de sidste øjeblikker. Vi kom lidt op og køre og blev med i kampacitet, og så var der nogle af de store spillere, der trådte frem, og vi snakkede rigtig godt sammen, så fik vi os selv ned på sporet igen. Det var ret fedt. Det virker som om, at I savner Joel, ikke forsvarsmæssigt, men der tænker jeg angrebsmæssigt. Han blev pakket godt ind, både i altså, faktisk det meste af første halvleg. Hvad gjorde, at I alligevel trak den hjem her i fjerde periode? Ja, man kan sige, at det var meget tydeligt, det andet holds gameplan, det var, at lukke Joel ned, men vi var mange, der steppede op. Det var selvfølgelig, man kan sige, det udebanekamp, vi brændte rigtig mange skud, rigtig meget udefra, rigtig meget også layups, men det var rutinen at hæve den hjem. Vi var nogle spillere, der tog de rigtige skud, og selvom vi brændte dem, så blev vi ved med at skyde de rigtige skud, og så lykkedes det til sidst. Du havde selv flere afgørende momenter også, hvor du stjal bolden osv., og I fik det rigtige skud op i den anden ende. Hvad giver sådan en kamp her? Jeg ved godt, det er mod Eva, det er en semifinal, men hvad giver sådan en kamp her for hold? Det er en grind, altså forsvaret, det var en grind. Selvom det ikke lykkedes angreb, vi var alle sammen enige om, jo, det er forsvaret, det er der, den ender. Kæmpe kamp, hvad var det? 27 år siden, at BMS-hold har været i pokalfinalen. Jeg tror, vi er en, måske to på holdet, der er så gamle, altså. Det er far, vi har ikke engang født, altså det er kæmpe stort. Det er fedt at være i pokalfinalen på den måde. Og hvad med Edgars præstation? Han scorede 16 point i fjerde periode. Hvad kan du sige om det? Det er lige det, vi skal bruge. Altså, der var mange, der havde svært med at få den i, og det vi så, at han er varm, så kiggede vi til ham. Det var præsten ind til ham. De tog Durell væk, og så var det ham, der var fri. Det er fandme lige det, man skal bruge i sådan en kamp. I morgen spiller Bakken og Horsens. Hvem af de to kunne du tænke dig at møde i pokalfinalen den 27. januar? Jeg er absolut ligeglad. De er begge to rigtig, rigtig dygtige hold, og jeg vil gerne slå dem begge to, hvis det er det. Og hvordan er det at være i finalen? Fuck! Kom nu, man! Kom nu!